om ko, men pauseko, som er her for at give jer en pause. Pauseko, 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 pauseko. Og nu vil jeg spise en mad. Dejlig mad. Nu vil jeg gynge. Jeg går over til gyngen nu. Kom nu for helvede. Jeg er på vej. Ej, kom nu, Pausko. Det skal tage lidt hurtigere. Det er film. Nu ved jeg, hvad vi gør. Vi laver en pauseko. Pauseko, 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 pauseko. Og nu er jeg ved gyngen, og jeg kan flyve i dag. Det er flyvetema i dag. Jeg går op på gyngen nu. Gyngen var i gang. Jeg havde ikke set det. Majunger. Det gør ondt. Nu vil jeg spise noget mad. Mad. Nu går jeg over til sandkassen. Kom med. Nej, inden vi bliver sure, så skal vi lige have en pause. Pauseko, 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 pauseko. Pauseko, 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 pauseko. Og som I kan se, er jeg nu over ved sandkassen, og jeg har taget en blomst med til min mor. Det smager godt. Nu vil jeg gå ned og grave. Grave. Pausko, bror, gav lidt nedad. Jeg er lavet til at grave, så jeg bestemmer det selv. Nå, jo. Jo, altså. Skal vi gå? Hvor blev jeg af? Hvor blev Pausko af? Hov. Der var jeg lige igen. En grankogle. Nu er han tilbage. Det fik jeg bare lige lyst til. Ja. Hov, nu ringer klokken vist. Kan I høre det? Det er dumt. Nu skal vi gå ind til nu skal vi gå ind til time. Pauseko, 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 pauseko. Og stop. Det er slut. Nu. Pausko.